står her ved den gamle graverbolig i Holeby. Og Knud Petersen, du er medlem af menighedsrådet her i Holeby, og du er også kasserer. Hvad fik jeg til at gå i gang med at sætte den her gamle bygning i stand og ofre de mange penge, det nu engang også har kostet? Jeg ved jo, der har været tanker også på et tidspunkt, at man skulle rive den ned, men hvad var årsagen til det? Ja, årsagen det var jo, at omkring 1980, at der fraflyttede graveren boligen her. Han har jo boet her. Og så stod ejendommen jo tom. Og den var jo meget forfalden, og vi skulle tage stilling til, hvad skal der ske med den ejendom. Samtidig var der jo også arbejdstilsynets krav om, at der skulle være gravefaciliteter til graverne. Og det ser vi jo rundt om på kirkegårdene, hvordan at man nu må bygge faciliteter. Vi havde en snak med provstiudvalget, og det var dengang, at det var domprovst Ole Jensen, der var domprovst. Han kunne se nogle kvaliteter i de bygninger her, og samtidig så ligger Holeby Kirke, den ligger jo meget isoleret. Og hvis man rev bygningerne ned, så kom den jo til at ligge helt alene og forladt. Dengang, der var graveboligen her, den var jo ejet sammen med Bursø Menighedsråd til det pastorat. Og i Bursø Menighedsråd, forståeligt nok, de havde jo ikke den samme interesse i dels boligen og dels måske Holeby Kirke som helhed. Så de var altså ikke meget for at skulle medvirke til at bruge alle de mange penge. Hvor mange penge er der så brugt på det? Der er brugt 3 millioner kroner på det her, inklusive det, der er købt til af jord. Men Knud Petersen, den historiske baggrund for at bevare sådan en bygning som den her, den må vel have en historisk værdi, udover det, at det er en gammel bygning. Ellers bevarer man den vel ikke som sådan? Har placeringen noget med at gøre i forhold til kirken, eller hvordan? Nej, ja. Det er jo så noget, vi har opdaget dengang, vi begyndte at restaurere, fordi det var jo arkitekt Holme Hansen fra Maribo, der begyndte at interessere sig for bygningerne, fordi det karakteristiske for bygningerne her, det er, når vi ser, at de ligger her, så spidser de jo til. De ligger ikke parallelt, og det undrede ham jo noget. Hvorfor gjorde de det? Og så begyndte han jo så, dels i Rigsarkiver, dels i Landsarkiver, Stiftsmuseum og alle steder, hvor der var oplysninger at hente. Men fandt selvfølgelig ikke rigtig løsningen på det. Så eksperimenterede han lidt, og så fandt han ud af, at midten er korbuen. Og korbuen, det er den, hvis vi kan få kamera til at kigge op i den? Ja. Midten er korbuen. Og hvis vi trækker en linje fra midten af korbuen ned igennem de to bygninger her, så rammer vi Fuglse Kirke. Og den kaplan, som opførte de to bygninger her, han boede jo hernede til at begynde med. Det viste sig senere, eller det ikke viste sig, men han er altså blevet på et senere tidspunkt blevet provst i Fuglse, så det, man kunne godt forestille sig, at han har haft en eller anden forkærlighed for Fuglse for Fuglse Kirke, og haft det i tankerne hele tiden. Men hvis vi skal prøve at kigge lidt på selve restaureringen, så har I jo holdt, kan man jo godt sige, noget af den gamle byggeskik. Og hvis du skulle prøve at forklare lidt om, hvad det er, I har gjort ved bygningen. Jeg tænker her på, hvis vi prøver at kigge lidt på den gamle bygning først, Knud. Det er herover, hvor... Ja, altså, bygningen, den blev jo... Det var på foranledning af Ole Jensen. Han kunne ikke gå med til, at den skulle rives ned. Og han medvirkede sig til, at bygningen blev fredet. Og når, lige så snart der kommer fredning på, jamen, så kommer der også nogle restriktioner. Så kan vi jo ikke gøre med den, som vi vil, eller som vi vil. Og planstyrelsen og så videre, det har været en lang periode med undersøgelser og så videre, og opmålinger og tegninger. Og så skal sådan en bygning, den skal jo, om ikke tilbageføres, som den var, det er der jo ikke nogen, der ved, men det skal være med respekt, dels som den ser ud nu, og dels med respekt for, hvordan den har set ud tidligere. Og det vil sige, at den er jo opført de skævheder, som er i bygningen, eller var i bygningen, de skulle jo bevares. Og det kan vi jo se her, hvis vi ser
østgavlen her på den ejendom, på ja. Så kan vi se, der er en, altså den er opført med de skævheder, som var. Fordi dengang, at vi begyndte med restaurering, det var jo en meget, meget forfalden ejendom. Og de mursten, der sidder mellem bindingsværket osv., der var jo ikke engang skelettet tilbage, da vi var færdige. Meget af bindingsværket er blevet udskiftet. Og alle sten er taget ud, og der er sat nye i. Og så skulle de jo så opføres med respekt for de skævheder, og vi kan jo også se det på det vil altså på det sige, hvis vi påstår her engang, at det er altså muren, der har ja. Bevidst lavet de her, ja. De her hældninger, hvis man det må er det, ja. Lige sådan taget. Der er jo forskel på det tag på den bygning og taget på den anden bygning. Vi kan jo se, det tag der, det ser jo meget flottere ud, og lige sådan, hvis vi ser på taget her, det ser jo ud, der er jo flere, der har sagt til os, jamen den tækmand der, han kan jo ikke tække. Men sådan skulle det være. Det skulle være tækket og ikke glatte ud. Samtidig måtte vi ikke bruge stoltråd til at binde tækkematerialet med. Det skulle være, ja hvad hedder det, det vi kalder hyssingbånd eller høstbindbånd. Høstbindgarn, ja. Og lige sådan, ikke spærerne, men lægterne. Det skulle være grænlægter, ja. Der var altså flækkede grænlægter. Ja. Men Knud, hvis vi prøver at gå lidt om på den anden side af bygningen, der kan vi jo så kigge lidt på haven, fordi den har I jo også nogle tanker om, så skulle vi ikke prøve at gå det om og kigge jo, lidt? Jo. Men mens vi går herom, har det så været alle pengene værd, Knud? Ja, det er jo ligesom øjnene, der ser, fordi nogen mener jo, at det er et smukt anlæg, vi har fået lavet her. Det synes jeg også selv, og jeg har selv altid gået meget ind for bevaring af det. Det er jo, når vi ser på de lollandske bindingsværkshuse, så er de jo på mange måder, de er jo bygget om, ikke, og tilpasse folks ønsker og så videre. Her der har vi jo bevaret den lollandske byggeskik med ikke at tjære bindingsværket, men kalke det. Og så kan man så sige, det har kostet 3 millioner, det er utrolig mange penge. Men hvis det havde været en privatmand, så havde bygningen ikke stået her i dag. Med kirken, vi har ligget utrolig ensomt. Og så kan man sige, at det er offentlige midler, der er gået ind, og hvis det ikke havde været offentlige midler, så havde vi ikke haft den bygning. Og den repræsenterer jo i dag, så tæt som vi kan komme, da jeg repræsenterer den jo, hvad skal man sige, en gammel 1800-tals ejendom. For den er opført i 1850. Men nu står vi jo også her i haven, og det er jo en stor græsplæne det hele, men ja. Hvis du kort skulle fortælle, har I nogle tanker om at føre haven tilbage til gammel tid også? Ja, det har vi, men det er ikke sådan lige på trapperne, fordi nu skal vi lige have klaret nogle af de lån her først. Men tanken på længere sigt, det er jo, at vi vil med hensyn til vedligeholdelse osv. Indrette haven som en gammel have. På den årstid? Eller ikke på den år, på det tidspunkt over århundredet? Ja, det ved jeg ikke. Det er jo sådan, at inden for det kirkelige, at man kan jo ikke foretage sig noget andet, at der skal arkitekter på. Det er jo også en af årsagerne til, at udgiften er blevet så enormt store, at det skal jo gennem så mange instanser, og vi må ikke foretage os noget som helst, uden at vi har spurgt dels provsti, dels stiftet, og så stiftets arkitekter. Nu skal vi ind og kigge lidt på bygningen indvendigt. Ja. Vi nu går ind i selve graverboligen og sætter i et af de hyggelige rum, og Knud, hvad har I tænkt jer, at bygningen kan bruges til? Og hvem må benytte den? Altså nu siger du graveboligen. Jeg bryder mig ikke så meget om det udtryk, der her graveboligen. Jeg ville hellere have, at det blev kaldt Posselshus. Det er jo ham, der har opført det. Og graveboligen, det er jo ikke dækkende i hvert fald for anvendelsen af huset.
Men hvad den kan bruges til nu, når den står færdig her, og det er jo, som vi ser, det er jo dejlige lokaler. Det er vores tanke i menighedsrådet, det er jo, at først og fremmest, at den kan bruges af Holeby eller kommunens borgere, hvis de til mødevirksomhed. Og det skal være en mødevirksomhed af en vis kategori. Det skal have gerne lidt kulturelt og lidt foreningspræget, fordi det skal ikke bruges til fester. Og det kan det ikke holde til, og det er heller ikke i kirkens og menighedsrådets interesse, at det skal være festlokaler. Selvfølgelig kan det bruges i forbindelse med, hvis der er nogen, der ønsker at efter en begravelse og så videre at lave begravelseskaffe, men barnedukker og så videre, det skal det ikke bruges til. Så må vi jo så håbe, at der er nogen, der vil gøre brug af det. Og det er jo selvfølgelig afhængigt af prisen, hvad det skal koste. Og der er vi jo godt klar over, at mange foreninger, de har jo ikke ret mange midler til rådighed. Og det er heller ikke det, der er afgørende. Hvis vi for eksempel tager et beløb af 500 kroner eller mere, så er det nok begrænset. Så begrænser vi jo nok nogle foreningers brug af det. Vi har slet ikke fastsat priser endnu, men det kan være, at nogen, hvis de ikke har midler, at de kan få det gratis, og andre de må betale en eller anden mindre symbolsbetaling. Og vi skal jo have rengøring og så videre efter. Men det altså, tanken er, at ejendommen skal bruges til foreningsmøder og foredragsvirksomhed af vis kulturel og oplysende art. Men ikke politiske og fagforeningsmøder og så videre. Men det er heller ikke møder, der i og for sig er meget lukkede og så videre. Men er der tanker om, at sådan noget som konfirmationsforberedelsen, altså det, der foregår i præstegården, også vil komme til at foregå her? Det kan der komme til at foregå, men vi har jo også en konfirmationsstue. Og der i mange tilfælde, der vil konfirmationsstuen jo være mest bekvem for præsten. Og det er jo i og for sig i mange tilfælde ham, der er med til at afgøre, hvor han vil lægge sin mødevirksomhed. Konfirmationsforberedelsen vil jeg tro, eller det er jeg sikker på, at den vil fortsat foregå op i præstegårdens konfirmationsstue. Ja, fordi man har jo temmelig store bygninger i den forbindelse at holde ved lige og varme op. Det har man også, ja. Det koster også mange penge. Men konfirmationsundervisningen, det må præsten ligesom selv afgøre, hvor han vil have den. Og ønsker han at benytte lokalerne her, så vil det der være en mulighed også, men det tror jeg altså næppe. Fordi det ligger tæt ved han. Altså konfirmationsstuen ligger jo i forbindelse med hans bolig og af praktiske årsager osv. Så tror jeg ikke det vil blive til det formål. Men nu sætter vi her og kigger ud af vinduerne og får et overblik over Holeby fra en helt anden side. Og så opdager man jo lige pludselig, at terrænet er meget kopieret, og Holeby ser helt anderledes ud set hernede fra. Ja. Så man kan jo næsten sige, at den, der lavede kirken her og den her bygning, havde også øje for, hvordan man kunne placere et hus og virkelig få de konjunkturer i landskabet med ind, så man kunne jo næsten have sagt, at hvis Holeby havde været bygget op omkring kirken, så havde vi haft en by, der havde haft et lidt andet udseende, end det har i dag. Altså, vi kan jo se det over fra vejen, og der ser det utrolig flot ud, den bygning hernede. I forbindelse med restaureringen osv., så laver vi jo noget mageskifte hernede med de forskellige jordejere, og over på Bogtrups og Stendebjerg Olesen og Holeby Kommune og Menighedsrådet, der blev byttet noget rundt på grundene. Og til Bogtrups ejendom, han fik en strimmel ned foran bygningen her. Og det vil jo være lidt synd for bygningen som sådan, hvis den bliver plantet til med højbevoksning. Jeg kan godt se, som han også sagde, dengang vi snakkede om det, at han havde jo selvfølgelig en interesse i at skabe læge for sin ejendom.
Men på sin vis, så vil det jo være synd, hvis at den bliver gemt af over bag høje træer og så videre. Men i forbindelse med restaureringen, der købte vi jo så, vi udvidede lidt mod øst, vi fik lidt mere jord mod øst, og så fik vi hen til hjørnet af naboejendommen, der ligger nordfor. Således at vi mangler jo lidt oplagsplads og så videre for graveren i forbindelse med kirkegården, og der er det så tanken, at der skal indrettes lidt oplagsplads dels til til affald fra kirkegården og dels til grus og sten og så videre, hvad der skal. Ja, fordi det må vi have stående ude på parkeringspladsen nu, og det er jo dels optager det parkeringsplads, dels ser det ikke særlig godt ud. Knud, vi skal til at slutte, men en ting er sikkert, det er en flot bygning, og det er en bygning, der tager sig ud. Og så kan man altid diskutere, om prisen er for høj eller den ikke er, men det må vi lade borgerne overgøre. Men man har fået en meget flot bygning, den synes jeg, I skal være glad for. Ja, det er det.